Hej alle sammen, og i dag vil jeg selvfølgelig vise jer, hvordan man kan lave sådan lidt sin egen musik. Så det går jeg bare i gang med nu. Trin nummer 1. Gå ind på Google. Trin nummer 2. Skriv button bass. Jeg ved ikke, om det er mig, den første kommer op, men altså, så var det bare. Og så vælg den første, den der button bass, make music online. Play the eller. Så kommer det her frem. Det kan godt være, at I ikke ved, hvad I skal gøre, men det kan vi til nu. Gå ind i en af de her, eller hvis I sådan. I kan også bare vælge den her, der er hernede. Og så kan man. Og så kan man klippe på alle mulige. Men man kan selvfølgelig ikke vælge sådan en her. Så her. Nu går jeg måske ind i hiphop, ikke? Nu har jeg valgt den her med hiphop, ikke? Så vælger den der dernede. Så man kan ikke dreje den sådan der rundt. Hvis man siger, ej, det gider jeg ikke at høre på, og man vil have det hele væk, ikke? Sådan der. Så skal man bare trykke på den røde her. Så stopper det hele. Og prøv at se. Der er nogle af jer, der har skrevet til mig, at de gerne vil høre noget med dubstep. Så det får jeg at høre nu. Jeg kan ikke så godt lide den her dubstep, men altså, I vil have den, så I får I den. Prøv at se her. Man kan ikke vælge nogen, som er inde i. Det er sådan, ja, det kan man ikke. Og så skal jeg selvfølgelig også vælge en tekst. Så vi ses!